Hej alle sammen, velkommen til. I dag skal vi kigge nærmere på et 3D-scan, der blev taget af mig, der blev 3D-printet på en Creality CR8. Vi skal bare se, om vi kan smadre det. Det er det, hele den her serie den kommer til at gå ud på. Hvor hurtigt kan vi smadre det? Jeg ødelagde to af de her print af mig selv ved ren skær uheld, fordi jeg glemte at sætte slow motion til i den første optagelse. Så jeg håber, I kan lide det. Hæng på. Og i næste afsnit, der kigger vi på, hvordan man monterer Silent Stepsticks på en Creality CR8. Jeg håber, I vil følge med. Ha' det godt.